elsker at måle. Ja, det er det bedste, jeg ved. Men jeg synes ligesom, jeg mangler et pift. Ja! Du mangler noget stærkt. Hvor kunne du gætte det? Jeg synes, men du skal have en Tabasco tommestok. Bestemt. Du kan måle. Slikke Tabasco i dig. Og måle igen. Fy for satan, det er stærkt. Køb nu den. Føj, det er stærkt. Ej, det er så stærkt.